Har du en? Kalle, du skal tænde. Nej, det har du selv i hånden. Det er du ikke. Hallo? Hvem har noget ild? Ja, det har jeg. Det var lækkert lidt sådan lidt. Nå, ja. Okay. Ild. Og jeg har min lighter igen. Nej. Brænder det nyst. Prøv at brænde hul i det. Har du taget det for rødvin og bajer? Det var en god måde, ja. Nu er det sådan, at jeg lige skal ryge lidt. Ja. Hvad? De er oppe af Barnehøj. Jeg ikke ryger siden. Et eller andet skov. Det er i hvert fald tæt på. Det er flaske. Ah? Ja. Det var fat, det er det. Det er mega sjovt. Her er noget. Danny. Ja, Det er jo dobbelt G. Ja. Men vi skal bruge din lighter hernede. Hvor er det tænder bare? Nej. Nej, det gør et pæl. Nej, det gør jeg overhovedet ikke. Det gør gang. Læg ud på den. Så er jeg bruge min lighter. Fordi du er den eneste hej, det du. Kalle. Kalle. Du starter. Det er dig. Ja, jeg skal starte det godt. Prøv lige tænd den bare. Jeg skal nok flæse gang med det lov. Den her, der kan jeg selv tjene penge på, det er jeg sikker på. Se på live, har man godt gået. Den er meget til at ryge. Nu skal jeg pakke mig op på overhovedet. Nej, nu er du budt, du må hellere zoome ud. Er den ond? Bak! Det smager fedt i jord, det godt. Prøv lige at puste ud, det der hvor jeg er. Det er godt nok, Daniel. Årets første jordbæk. Hvor er det løgn? Hvem tænder lige? Nej, jeg kan ikke sætte mig. Er det ikke, der gør det, eller hvad? Nej, det kan du selv ordne. Du må selv lægge roligt med det der. Hele. Hvordan er de her, den der Tinky Winky og... Dipsy du. Ja, rolig. Men det er det mig nu. Det var lidt dyrt dernede i den skovbund der. Nej. Ja, det er også skæve. Den er god, den lighter der. Ja, det er derinde. Ja. Nu er der gang i. Rolig. Så skal jeg bare væk. Vi kan ikke ryge på det der. Det er simpelthen bare... Var det så dig? Kom nu, Valle. Malle J. Jeg kan ikke forstå, du så et rigtig skidt sted. Jo. Jeg er ikke så hærdet, som jeg sagde. Goddag, har du det Venstre, der? Har du sølvpapir bank? Jeg skal ikke. Ja, det har meget. Jo. Nu skal du lige have en. Og Buller, han vil godt lige igen, han tager min. Malle, får lige give ham det sidste. Det kan ikke holde til, luk! Det giver dig ret igen.